Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne støvle fra Vagabond. Her er en rigtig smart støvle, taget fra Holly-serien, men den her er lavet i olieret nubuk, så den kan lige klare lidt mere her til overgangen. Det er en snørestøvle, så den kan tilpasses fodens bredde, og så har den jo også plateausåler hele vejen nedunder, og det er rigtig godt, hvis man ønsker at være lidt højere uden at vil gå med hæl. Man mærker slet ikke, at man bliver løftet. 4,5 cm under hælen og 3,5 cm foran. Har lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.